Hej og velkommen til. Klokken den er rimelig tidligt, eller den er faktisk kun 9, men jeg har været op siden klokken 6. Jeg sidder på vej i toget til København sammen med... Jeg sidder lige sammen med Kasper, og jeg mødte ham helt random på Odense Banegård, for jeg skulle skifte tog. Og nu er jeg jo sådan set stuck med ham. Hej. Hvor skal vi hen, Kasper? Vi skal til Las Vegas. Nej, vi skal til Splay Day i dag. Glæder du dig? Jeg glæder mig. Sådan der. Åh ja. Åh, det er meget bedre det her. Hvad så? Velkommen til Hold OK. Det var mere sådan intenst. Pat er det altså. Lad være med at fucking afbryde vores pat, når vi snakker. Rasmus, hvad fanden skal der ske i dag? Og vi ved det ikke. Vi skal køre halvanden time lige om lidt. Jeg tror, vi skal til Lolland. Jeg ved det ikke. Lolland? Hvis vi skal til Lolland, ja. Det skal vi ikke. Hvorfor ikke? Det ligger ikke på Lolland. Hold din kæft. Det gør det. Hvorfor tror du, vi skal til Lolland? Vi kan køre alle andre veje op. Det gør vi jo ikke. Det gør vi, skal hjem til mig. Halvanden time. Jeg bor halvanden time væk herfra. Vi tager hjem til Rasmus. Nej. Sitter du godt, Mester Oskar? Ja, goddag. Oskar er kommet hjem fra... Jeg gemmer mig om bag din dusk. Oskar, han er kommet hjem fra England, eh? Har det været godt, Oskar? Yeah, hello, I'm from England. I can hear. Yes, very fun. I love England. Have some English breakfast, yes, for me. Oh yes, I have a lot of beans. Please give me some fish and chips. Fish. Oh, thank you for the fish and chip. Vi har lige fundet ud af, hvor vi skal være. Vi kommer helt frem, men velkommen. Gus! Er det en G2? Eller G3? Hvad er det? Det der, det ved jeg sgu ikke. Rasmus, husk at smide skarpe. Sådan der, what up, Pat? Så er jeg simpelthen ankommet til mit lille værelse. Eller lille, det er det fandme ikke på lige overvejret, hvor stort det er. Der går man ind. Man skulle finde sammen to og to, men det hele det gik fandme lidt hurtigt. Så jeg har ikke rigtig nogen roomie. Så jeg er faktisk bare det her kæmpe værelse for mig selv. Det er fandme, jeg kan holde en hel fest herinde, mand. Det er fucking fedt. Og jeg kunne høre Oscars nogen, de er bag den dør der, så hvis man kunne få åbnet den, det kunne være fedt. Jeg tror ikke, vi kan. Det er fandme meget plads til sådan en lille knat som mig. Nice! They were angry. Hvilmer du, hva'? Jeg tjekker lys. Der er særlig stikker i munden. Jeg tjekker bare lys. Så tæt på. Det er derfor, den trækker sig op. Tager du pats på mig? Hvad fanden var det lille? Var det sådan nogle lille hæmmerhår? Ja, det skal jeg ikke, jo. Hvad er saven, Rot? Det er blevet en mand. Du har mere end mig, jo. Ja, det har jeg da. Du skal lære det til mig til. Nej. Ej, du er en vits. Og mig. What? Lækkert. Lækkert. Til kongespil eller hvad? Jeg laver lige et klip. Hvad sagde du? Er du vild til konge? Hvad er det for noget tøj, jo? Der er en YouTube-kanal, der hedder Brohave Landmark. Brohave Landmark? Nej, den hedder Landmark Brohave. Friend? Hvad kan du gætte på, hvad han laver? Sidder og skider. Hvad fanden laver han? Jens? Hvad laver du? Nå, han filmer. Ah, for helvede. Ja, for sag, han filmer. Fuck, hold kæft, mand. Så sidder man sgu bare her på en lille bænk ude i ingenting og føler sig rigtig hjemme, fordi der er bare marker over det hele. Men kæft, det er lækkert. Og så er der bare sådan en kæmpe gods. Livs. Man kan ikke se det så godt på grund af lyset, men der er i hvert fald et mega gods. Det er os, der holder lidt nu. Vi skal i gang. Og vi skal spille, hvad er det nu, der hedder det her? Krokket. Nej, det er krokket. Er det krokket? Det er det krokket. Okay, jeg troede det. Det er krokket. Det er det kongespil. Det er det krokket. Yes. Du er født til det her, Emil. Kom så. Jo, du kan. Selvfølgelig. Det var fint. Hvad er dine chancer for at vinde i dag, Fugle? Jeg vinder helt lortet, du. Jeg er jo gammel, gammel kølingmand, jo. Jo, for saveren. Hvad satan, Fugle? Yeah! Jeg laver lige rundt-loopet her. Hvad fanden optager? Det var flot. Var der tæt på. Jeg kan ikke se, om den optager. Gør den. Hvor er du optaget 3 sekunder? Hvor er det, den siger, den optager? Der er noget. Rick. Ja, okay, cool. Jeg er med. Bad, man! Har du fået en? Det er en tyr. Det er, når jeg bliver nervøs. Nå, jeg gør sådan her, når jeg bliver nervøs. Det er meget vigtigt.
Flot. Ja. Kom så, Emil. Nej! Ej! Tæt på! Ja! Klarer du den, eller skal jeg ligge og trøste dig senere, eller hvad? Jeg har heller ikke fået så meget mad i dag. Kæft, hvor er det godt. Det er dig. Kæft, hvor er det godt. Det var lidt for sexet. Jeg er bange. Det er spøgelser her. Der er spoiler! Puh, ja. Hold kæft, der er dækket fint op, der. Er det præmien, Martin? Ja, det er faktisk præmien. Er det okay, lækker præmie, ikke? Ja, det er fandme en fed præmie. Jeg vandt aldrig en skid. Gjorde jeg heller ikke, Kasper. Hvad laver du? Hvad laver du? Jeg sidder og retter min, hvad hedder det her stykke, på en sko. Kan lige skrive det i kommentaren? Hov, så skaffer man lige kommentarer til din video, hva'? Futte. Hvad der sker nu? Det der sker, det er, at de står og skyder kraftedeme. Gør de det? Ja, ja. Fuldstændig vanvittigt. Hvad er det for noget? Jamen, jeg ved heller ikke, hvad de står og laver. Det er jo, står og bliver lidt bange her. Ja. Det bliver for off, ikke? Altså, ja, aggressiv fætter. Så går det galt. Ja, offensiv, jo. Præcis. Vi står lige og venter på, det vores tur til skyde. Der er lige kommet sådan en vogn med sådan nogle lerduer ind. Har du prøvet det før, Fugt? Nej, det har jeg ikke. Det har heller ikke, og er det første gang, og jeg glæder mig røv meget. Hej, og velkommen til den her video. Og kaffe. Video og kaffe. Video og kaffe. Og lerduskulde. Ja, og lerduskulde. Og min pande. Ja. Men det er så meget god skuldertræning. Giv mig sådan coffee cup. Altså, hvis du havde lidt tungere kaffe. Ja. Min højre arm, den er bare buff. Må jeg se din højre arm? Så lige vis. Øj, hold kæft. Du rammer jo ikke en skid, Rasmus. Mange skud har jeg tilbage. Okay, jeg prøver bare lige to gange mere. Den her, så en mere. Fuck, nu gør jeg det. Okay, sidste skud, så er jeg klar. Gør det. Jeg kan godt. Jeg sagde jo, sidste skud, så var den der. Og hvad så, mand? Så er vi ude at lave dagens aktiviteter. Det var krokket og kongespil. Rimelig grineren. Det er længe siden, jeg har prøvet begge dele i hvert fald. Nu har vi simpelthen været ude i hyggesnak, lige skudt med noget lerdueskydning. Og nu står dagen simpelthen bare på, endnu mere hygge. Vi skal ned og spise lige om lidt, så jeg skal lige have klædt om til det. Ikke fordi, at jeg har det vilde galatøj med, men jeg har i hvert fald en blæser med. Og det burde gøre jobbet. Bare lige i dag. Den er helt krøllet, min t-shirt. For helvede. Shit. Ned i at vokse med jer. Jeg er ikke strygebræt. Jeg kan ikke finde ud af at stryge alligevel, det er fint. Alle sammen, velkommen til, hvad skal man sige, anden etape af spil, ikke? Det er lus. Nej, hold kæft. Mener du det? Rolig. Hvad siger du, Christef? Jeg siger bare, du skal ikke. Bare jeg tog den her bid kun for vloggen, og så filmer du væk lige, når jeg gør det. Undskyld, hvad gør det igen? Tag en bid mere. Funk, det var ikke en bid, det var jo alt i munden. Hvad har du ude om? Tak. Hvem er lækkert ude, det her? Skål i vandet, så ser det bedre ud. Det er kast. Skål, Rolf. Ja, bon. Vi sidder lige foran en lille tår vand. En lille pat. En lille pat vand her, jo. En lille pat vand. Hende kan man ikke huske, hvad hedder. Det er Frederikke. Ja, det er Frederikke. Den ved jeg sgu godt. Det er Louise Frederikke. Okay. Ja, jeg ved det jo godt. Okay. Rasmus, han fatter ikke en skid. We'll be right back.
ikke huske, hvordan fanden jeg kom i seng. Jeg vågnede bare op der. Tænker, hvad fanden? Det første, jeg tænker på, det var bare, fuck, hvor min telefon er. Jeg kan bare ikke finde min telefon. Så kigger jeg åbenbart i en af de der stikkontakter, så har jeg fandme sat den til ladning. Det var mega, mega sjovt i går, og det var fandme en hyggelig dag. Lige nu, der skal jeg lige til at pakke alt mit shit, som ligger dernede. Og så skal vi egentlig bare med snuden hjemme af. Bussen, den kører om en halv time. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak for mad. Og jeg har især ikke vist jer det her. Prøv at se. Der står bare sådan en masse produkter. Bliv overvejet det. Der står bare sådan en masse produkter her, jeg kan bruge. I hvert fald tusind tak for mad. Jeg håber i hvert fald, I nyder den her video. Kan I hygge jer? Pæ-